Hej og velkommen på kanalen her. Mit navn er Eva Walter. Jeg er professionel gravid, fødsels- og nyfødtfotograf med base i Horsens. Udover det er jeg onlineunderviser og mentor for spirende livsstilsfotografer, hvor jeg hjælper med at gøre drømme om at leve af din passion til virkeligheden. Jeg går rigtig meget op i det autentiske. Jeg opstiller ikke noget i min egen fotografering, og i coronatiden begyndte jeg at undervise forældre i, hvordan de selv kunne tage billeder af deres nyfødte, og derfra opstod der ligesom den her kanal. Og nu vil jeg gerne fortsat dele tips og tricks, både til spirende fotografer, men også til nybagte forældre, hvordan de selv kan skabe de her smukke billeder, sådan at de kan skabe et familiealbum, som virkelig er noget andet end med alle de her billeder, der bare ligger på kamerarullen, som er taget med mobiltelefon, og som er ganske uoverskuelige at skåle igennem, fordi der er så mange. Så jeg glæder mig over, at du følger med, og jeg håber, du finder noget, der kan inspirere dig. Husk at like og subscribe.